meget spring. Her, kom og spring. Igen, nemt. Kom og spring. Og hjul. Og hjul, igen, nemt. Kom og spring. Spring. Spring, hop. Dygtig. Hop, ja, kom plads. Kom her, kom plads. Dygtig. Se. Sådan, kom. Igen, nemt. Dygtig. Kom så, ja. Flot! Læg mærke til armbevægelserne. Yeah.
Oh, Flott. Ich kann ihn. Ich kann ihn. Ich kann ihn. Ich kann ihn. Ich kann ihn.